Hej, velkommen til den her video, og hvis I kan høre noget musik om bagved i baggrunden, så er fordi jeg spiller noget musik over mit tv. Men jeg ved ikke, om I kan høre det. Ellers så håber jeg, I har haft en god dag, eller hvornår I ser den. Ha' en god dag. Og så bare læn jeres bær slappe af. Og der dør vi allerede. Ja, ikke så godt. Sådan. Upgrade. Den første upgrade. Ammo. Koster 100, så vi skal lige gå efter 100 her i starten. Nej. Det er bare meget. Nej. Den her gang går det bedre end den sidste runde. Så det er en ting. Fint. Op der imellem. Og vi skal ikke ramme nogle træer indimellem. Hvis vi heldig rammer, får vi 100 af den her. Det her forsøg. Og hvis det er noget I kan lide det her, så vil jeg lave en serie med det. Jeg håber I bliver glade for det. Og så lige husk at subscribe. Hvad skal vi spare op som det næste? Ammo, det koster... Okay. Det er en dør, vi skal spare op til som det næste. Nej. Okay. Kop den her gang. Vælter. Kommer rundt igen. Kommer ned. Mellem. Rammer med siden. Jeg har stadig liv. 14,00002% i skjold. Det mistede vi. Den her gang tjener vi ikke lige så meget. Ja, det gør ikke noget. Fint nok. Jeg skulle lige begynde jo. Det er ikke godt, at vi væltede. Okay. Håber ikke, der ikke sker også noget. Ja, godt. Den har også spændt så meget rundt. 50% skjold. Og 53 mener jeg. Men så må vi bare se, hvor langt vi kommer. Ned. Ja, fint. Og vi når faktisk en del længere end sidste runde. Det er fint. Når vi ikke så meget længere. En god distance. Næsten 2500. Og så er vi nok til næste. Til en dør. Så bruger vi en dør. Næste det er ammo vi køber. Boost har vi ikke rigtig brug for. Går kun så vi kører hurtigere. Det er ikke lige så godt. Det er i hvert fald ikke den bedste taktik. 55,001% skjold tilbage. Meget sjovt tal. Ja, det er ellers så fint. 3% skjold. Nu må se om vi kan ramme det der hul der igen. Det kunne vi ikke. Giver en hel chokolade det her. En distance på 690 meter. Og hvis I undrer hvad jeg hedder, så er det hvad jeg sidder og hører lige nu i musik, så er det en Fortnite, der er en Starlight.
hvis I spiller Fortnite der i skammen derhjemme. Der er en god sang. Nu går det ikke så godt. Det går fremad. Der vi skal en vej, og det er hjem. Og vi får ikke det der hul dernede, som vi gjorde sidste gang, så yeah. Fint nok. Bare ikke lige så sjovt herhen for enden. Og mis. Og det er der, hvor man nogle gange også skal have noget boost, men indtil videre så overlever vi. Det hernede. Bare håber vi ikke kommer til at sidde fast, eller jeg rammer mere træer lige nu. Og så sidder vi fast på en god distance har vi. Fint. Lige 4% skjold. Og hvis der er nogen bliver stille, så er det fordi jeg koncentrerer mig. Bare håber vi kan komme ned under broen der. Og hen til hvor den er. Og så skal vi ikke sidde fast her. Håber vi kan komme derover. Så tager jeg siden og ja. Fint. Og sådan der. Vi rører længere end sidste gang. Lige nu i hvert fald. Og der døde vi. Jeg døde jo. Der gik det i stykker. Skal vi se om vi kan tage den her. Og hvad får vi så? 10 minutter ekstra liv. Og dobbelt liv. Fint. Det siger vi da ikke nej til. Så 49, 46. Okay. Går ikke lige så godt den her game indtil videre. Så ser det ud til at gå fint lige nu. Udover vi kun har en dør tilbage. Og håber vi kan få den derovre. Eller imellem der, som vi ikke gør. Ui, kom nu. Du kommer til at se, at det går godt. Rammer ikke træet ind igennem huset. Siden. Vi når der langt den her gang. Så ser det fint ud. Selvom det går lidt langsomt, så det er fint. Nå, så går vi lidt tilbage. Frem. Og fin distance på 3000. Så er vi der råd til armor. Og så kan vi godt købe boost. Næste gang til 500. Men sjov fact. Bambus holder faktisk bedre end pap. Og hvis I har en sten og noget vand. Hvis I så hælder vand oven på stenen, så sker der ikke noget. Ui, vi har ikke meget liv. 28,0004.
du godt ryge ned af. Fordi så er vi da sikre på, at der ikke skal være sådan noget. Hidden by my love, dancing and making love, hidden by my love, dancing. Nu ser vi, hvor langt vi kan nå. Fint. Og så kan vi godt købe en boost her. Hvad koster det? Boosten gemmer vi til sidst. Medmindre vi er uheldige, at den ryger af. Ellers er sådan noget her, hvor vi sådan cirka sidder sådan lidt fast. Så ryger vi bare fremad. Disse boost har vi ikke mere. Hvis det her kunne ske i virkeligheden, vil I så prøve det? I må blive rundtasset af det her, men hvis det var virkelig. For det var en helikopter, du er. Og så sidder vi fast hernede. Fedt. Jamen, jeg tænker, vi slutter videoen af for nu her. Og så håber jeg kan have en god dag, alt efter når I ser videoen. Og god aften.